God morgen, vlog. Velkommen til endnu en dag. I dag der er det onsdag. Jeg har ligget de sidste par timer her i min seng bare og redigeret vloggen fra i går. Så det har været en meget stille og rolig morgen, bare i mit eget tempo. Nu tror jeg, jeg skal op, have noget mad. Og i dag der kommer Christian på besøg, fordi vi skal til Svendprisen i Svendborg, som er sådan en stor filmpris, hvor der kommer en masse forskellige skuespillere fra Danmark, hvor de skal hyldes. Og så er der noget rød løber og sådan noget, som vi er blevet inviteret med til. Så det bliver nice. Og i morgen der er der Zulu Awards og... Nej, ikke Zulu Awards, vi snakker om. Der er Comedy Gala, Zulu Comedy Gala. Og så på fredag skal jeg med Page forud og spille. Og lørdag er der Voice i Tivoli. Så der er utrolig mange arrangementer de næste par dage. Men jeg håber, I synes, det er nice at det er se på. Så i dag, så skal vi til Svendprisen. Men nu skal jeg lige op i bad og have noget mad. Og det er rimeligt. Ja, nu skal vi i gang med dagen. Nu har jeg mens jeg er ude at spise, der har Kasper ringet til mig, og så har han lagt en besked, fordi jeg tog den selvfølgelig ikke. Jamen, i helvede, tror du ikke at tage telefonen, mand? Så jeg må hellere lige ringe tilbage til ham her. Så kunne du ringe, hva'? Ja, så kunne jeg være der. Sig goddag til blog, Hans. Hvad fanden er det for en hat, du har på, mand? Det er bare en kasket. Du ligner jo kraftigt en mindreårigt. Hvad ligner jeg? En mindreårig. Som I kan se, så har det regnet en hel del, og det er faktisk en mega... trist vejr i dag, men jeg håber lidt, at det når at klare op til i aften, fordi Svendprisen, det er udenfor, så det vil være lidt skøjet, hvis det bare regner. Men nu, der vil jeg lige køre ind til stationen inde i Svendborg, og så vil jeg hente Christian, fordi han kommer med toget her om et kvarter eller sådan noget. Goddag, Christoffe. Velkommen. Jo, tak. Det har været en lang tur, jo. Er du våd? Sådan er, når man ikke gider hente nogen i Odense. Ja, ved du hvad, du lukker bare. Er du våd? Hvad? Er du våd? Ikke så meget mere faktisk. Det blev lige lidt tørt. Nå, det var sgu da lækker. Vi er kommet hjem, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have på i aften til Svend. Fordi at det skal være sådan lidt fint, men det er ikke alt for fint. Og i morgen skal jeg til comedy, eller der skal det være rimelig fint. Så den her på. Ja, i. Man ikke rigtig kan se, fordi at den er ved at brænde ud. En hvid tish. Hvide hotover. Ja, yeah, ja. Yeah. Og så har jeg også nogle strømper, der passer til, nogle sko, der passer til, og så har jeg en blæser, der bare er sort. Jeg er meget tæt på dig. Tak. Og til Comedy Gala, der skal jeg have jakkesæt her på, og så er det til Christians, den her. Så har jeg også en anden blæser, som jeg hang der. Den tror jeg skal bruge i aften. Men jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal på, ud over det. Så det skal vi lige have fundet ud af. Er det lidt cringe, så står du i baggrunden der, mens jeg bare stryger. Så har vi fået en lille bitte skjorte på. Og Christian, også jeg hvad klæder? Min t-shirt på den. Du ligner en, der lige kommet ud fra en badmintonhal. Ja, det er fandme rigtigt. Jeg siger det kun for at give dig køj på. Endnu mere nu. Ja, okay. Og så bliver det de her bukser. Det var faktisk dem, jeg havde på til Guldtuben 2016. Og det ser virkelig cringe ud, det her. Og så en hvid skjorte. Og en blazer. Og hvide sko. Skal vi lige se skoene, de herude. Dager. Og så skal Christian have dem der på. Og min far har dem der på, men han skal ikke med. Så, ja. Så er vi sgu klar her, som I kan se. Hvide skjorte, blazer, bukser og sko. Så vi er klar. Nu er jeg skiftet over til min iPhone og vlogge med den resten af aftenen, fordi jeg gider ikke ret rundt med det her store kamera ned til Svendprisen. Så vi skifter i næste take. Så lige får en god kebab, jo. Jeg har fanget dig et rigtig godt billede der. Så lige får en kebab, og så om lidt. Vi skal jo på røde løber. Det er en super fed kontrast. Så var der lige en lille. Har du nøjer på? Ja, jeg har voldt nøjer. Du kan ikke lide det? Jo, jeg kan godt lide det, men jeg skal bare lige ind i det lige hurtigt. Som sagt, så har jeg ret tit nøjer på. Ja, okay. Rasmus, han er helt korm, og jeg sidder bare sådan, jeg kunne ikke engang se fat i glasset. Man kan også se det. Det bare. Irriterende. Men nu får vi en lille champagne. Ja. Og så er der røde løber snart. Jeg har gået et par timer, og jeg har fuldstændig glemt at vlogge. Jeg vil ikke snakke så højt endnu, fordi showet er i gang endnu. Du står på torvet i Svendborg, og du skal der overrækkes en til pris. Så. Vlog, det er blevet anden dag nu, fordi i går der blev det lidt sent til Svendprisen, så jeg fik faktisk ikke vlogget særlig meget. Men i aften, der skal vi til Zulu Comedy Gala, og det bliver mega fedt. Men nu der er jeg oppe på Monday i København, som er sådan et produktionsselskab, og jeg er lige blevet pranket for hårdt. Og det var den her mand, der prankede mig. Jeg tager hævn lige pludselig. Ej. Jo, det gør jeg. Jeg synes ikke, det var særlig rart. Ej, ved du hvad, det er værre pranke, end at blive pranket. Jamen er det ikke det, fordi man, der er bare så mange naver, der bare kører rundt. Virkelig, det har virkelig været synd for mig, skal du vide. Det har været mere synd for dig end for mig. Det har det faktisk. Ja, okay. Glæder til at se det, det kommer op lige pludselig. En anden grund til, at jeg også er heroppe, er fordi jeg også lige skal lave et interview med Berlingske. Så nu, der skal vi til at tage nogle billeder. Så er det en fotograf der.
og tager nogle testskud først, hvor han tjekker lyset. Så jeg tænker bare, at vi ses efter interviewet, fordi Kasper han er her også. Sure. Er der lavet interview, og nu sidder jeg for noget mad, og Kasper er her som sagt også. Goddag, fyre. Prøv at høre, hvorfor sidder du altid i modlys? Man kan aldrig se dig på mine vlogs. Fordi jeg er sygt pæn. Ja, okay. Og Manny er her også. Manny er her også. Sidder for noget mad. Det ser ikke så mega appetitligt ud lige nu, men det er fordi, jeg har spist af det. Jeg har lavet god frokost til dig. Ja, det har du. For nu af. Så, min lever. De er ikke særlig hede. Det er fordi, jeg lige spiste noget, jeg ikke kan tåle. Nu, der skal vi lige hen og hente et jakkesæt til Guldtuben. Sure. Mine damer og herrer, nu vil jeg ikke vise jer hele jakkesættet, men det her er noget af jakkesættet, jeg skal også have slips og sådan noget på til Guldtuben. Det er lavet sammen med Mont of Copenhagen. Jeg har faktisk selv sådan designet det, så jeg må hellere lige sige reklame nu, for de har valgt at sponsorere det her til mig, så jeg kan have det på til Guldtuben. Og det er mega nice, men jeg vil ikke vise jer alt for meget nu, fordi det skal I selvfølgelig se på den røde løber til Guldtuben. Så nu vil jeg lige pakke det ned her igen. Og så skal mig og Kasper over på hotellet. Jeg tror ikke, jeg kan passe det her jakkesæt her. Altså nu tænker jeg, nu laver du et modeshow for mig og vloggen. Vi har ikke tid til, fyre. Hvorfor ikke? Vi skal være der ned om en time eller sådan noget. Vi skal være der om halvanden. Eller ja, vi har ikke engang fået noget af nu, mand. Så er Kasper kommet i... Du ser helt stramme ud, fyre. Ja, jeg tror måske ikke, jeg kan passe det her. Hvad fanden det for en mor, jeg har på? Ligner. Jeg kan for... ikke have på, fyre. Prøv lige vente om. Min mausen stikker over, altså alt for mig. Prøv lige vente om. En omgang. Ej, for helvede. Fyre, de der lår der. Du ser sat med stramme ud i betrækket. Det er mere maven, jeg er sådan lidt... Er hvad med sko? Hvad skal du have støvle på, eller hvad? Ja, det kan jeg jo heller ikke have på. Men for helvede, fyre. Hvorfor tænker du da ikke om? Jeg gik i panik for satan. Den der, fyre, den kan jo. Ja, sådan. Hva? Og så lige en dyr. Ja, det her, jeg kan sgu passe den her skjorte. Nej, og den er helt ny. Der er stadig jeg ikke ny, når jeg bare aldrig pænt. Der er stadig mærke på. Flav normalt ikke at være typen, der går i jakkesæt, fyre. Det er jeg jo. Men i aften, der går det helt ned jo. Helt ned i fri bare. Vi er lige taget på Fisketorv for at få noget mad. Klokken er ved at være sådan 3:30, tror jeg. Vi skal først hen til Zulu. Kom lige, gør jeg ved at se Zulu over til tiden. Derhen klokken, sådan noget, klokken 6. Hvor var det, der tager forkert tidspunkt lige før? Det var mig. Men vi har styr på det nu. Det er stresset, mand. Jeg har ikke stress. Det er dig, der har det. Jeg har haft en stress. Ja, okay. Så nu får vi lige noget lækker mad. Og vi tog lige den klassiske på Dalle Valle. Kan du styre maden, fyre? Nej, jeg ryger. Hold kæft, hvor ser du ud med det skæg. Du har jo fået det der. Ja, lige må. Ja, okay. Når man skuer og mor sig, ikke? Ja. Så du kan godt lige tage sådan en her i mundbenen herovre. Er det fordi, du har spist... Ej, fyre, du har et eller andet hvidt siddende. Tør dig om munden. Ej, for helvede, fyre. Sammen. Jeg har været i bad, nu er jeg rimelig klar, føler jeg, udover at jeg selvfølgelig lige skal have noget tøj på. Men derefter, så er vi klar til Zulu Comedy Gala. Hvor ser du godt ud i det tøj der, fyre? Tusind tak. Og skal du have den jakke der på? Nej, jeg tror ikke, jeg tager den på. Hvorfor ikke? Det skal du skal da være fuldført. Jeg synes bare, det bliver for meget. Ja, okay. Og jeg har også fået noget jakkesæt på, men min krøl er voldsk... min krøl er voldskjord. Min skjorte er voldkrøllet. Strygjernet på hotellet var mega dårligt, så nu må jeg tage afsted med en krøllet skjorte. Og undskyld mor, for jeg ved godt, I hader det. Men jeg er nødt til det, fordi jeg kan ikke gøre så meget. Jeg kan kigge på Kaspers tøj, og så bare få god samvittighed igen. Nu er der gået et par timer. Vi er kommet op til Zulu Comedy Gala. Vi har fået noget vin, og så har vi også Anders Hemmingsen her. Hej, hej. Og så er der også alle mulige andre mennesker, og vi har fået nogle ret gode pladser faktisk, som vi skal ind og sidde på. Med, om lidt, der havde vi faktisk ikke regnet med, så tak til Zulu. Jeg skal sidde rigtig dårligt. Men vi skal sidde rigtig godt. Så om lidt, der skal vi ind i, hvad hedder det, ind i salen. Prøv lige at se, hvem vi har fundet. Det er lige hende fra 101 Dalmatiner. Nej, du skal vente, er det, hun hedder? Cruella de Vil. Så du ved det godt selv? Mm. Okay, nu skal vi ind i salen. Det sagde jeg også lige før, det skal vi nu. Du blokker på en selfie i dag. Hvor mange mennesker der kan være her? Jeg tror, der kan være 2,5. Nå, så det er kun 4 gange eller sådan noget mindre end Guldtuben. Ja, det er det. Mine damer og herrer, showet er slut, når vi kommer hen til Langlinjepavillon. Kæft, jeg har fuldret mig. Hvor der er efterfest, og Kasper han har fået lidt at drikke. Jeg har fået lidt for meget saft med hele. Præcis. Jeg beklager, at jeg kan kunne vise jer så meget fra showet, men jeg må ikke rigtig filme det, fordi I kan selvfølgelig se det i fjernsynet her. Rasmus, han vandt den pris. Den 10. tror jeg, på TV2 Sulet, og så den 11. Det kan jeg ikke huske. Men tak for, at I så med. Husk at smide et like for Kasper, og skriv i kommentaren, hvem der har pænest jakkesæt. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste video. Det er mig.